Sig mig engang, hvad sker der med din hue? Der er 30 grader eller sådan et eller andet herinde. Jeg går da ikke med hue. Nej, jeg mener da ikke din hue. Din hue. Lige da jeg så dig, der var jeg da ved at spise dig. Hvad mener du? Du ligner en gigantisk ostpop. Oh my god. Altså, han er jo helt crazy, ham der. Først så sviner han min tan, og bagefter så prøver han at få mig med hjem. Folk er fuldstændig sindssyge i det her fyld.